Stop and Start-funktionen reducerer brændstofforbrug og drivhusgasemissioner ved automatisk at sætte motoren i standby, når dit køretøj for eksempel stopper ved et rødt lys eller i en trafikprop. Derefter lyser en advarselslampe på instrumentpanelet for at fortælle, at systemet har sat motoren i standby. Køretøjets udstyr forbliver selvfølgelig i drift imens. Hvis bilen er udstyret med automatgear, skal den stå i position D eller N, og du skal træde på bremsepedalen for at få motoren til at gå i standby. Motoren genstarter, når du slipper bremsepedalen eller trykker på speederen. Hvis dit køretøj har manuel transmission, skal det være i frigear, og koblingspedalen slippes helt, for at motoren kan gå i standby. Motoren genstarter, når du igen betjener koblingspedalen og sætter køretøjet i gear. I visse situationer, især ved vejkryds, kan du holde motoren køre for et hurtigt start. For at gøre dette med et køretøj udstyret med et automatisk gearkasse, skal du blot trykke forsigtigt på bremsepedalen. Hvis køretøjet er udstyret med en manuel gearkasse, skal du holde koblingspedalen trykket nederst. Du kan også deaktivere Stop and Start ved at trykke på denne knap. Indikatoren på kontakten tændes for at fortælle dig, at systemet er deaktiveret. Tryk igen for at genaktivere systemet, så advarselslyset slukker. Husk, at hver gang du bruger køretøjet, aktiveres Stop and Start systemet. Endelig skal du huske, at visse forhold sandsynligvis vil forhindre standby-tilstand for motoren, for eksempel hvis den omgivende temperatur er for lav eller for høj, hvis bakgear er valgt, eller batteriet er utilstrækkeligt opladet. I så fald vises en meddelelse med et overstreget V på instrumentpanelet for at advare dig om, at det ikke er muligt at sætte motoren på standby.